Hej, jeg hedder Marek, og jeg skal fortælle lidt om skam. Man kan sige, at der er mange forskellige niveauer for skam, men den skam, jeg gerne vil fortælle om, det er den, som går ind og påvirker vores selvværd og hele vores identitet som menneske. Skammen kan for eksempel være på den her måde, at jeg må ikke få lov til at udtrykke mit behov. Jeg må ikke have lov til at vise følelser. Jeg må ikke have lov til at være vred. Det kan faktisk være decideret skamfuldt at vise nogle af de her egenskaber. Men det kan også være skamfuldt at det der med at skulle sige noget foran andre. For eksempel på arbejdet, eller tale om løn, eller tale om sin arbejdsforhold med sin arbejdsgiver. Fordi det er skamfuldt i sig selv. Det der med at ture og sige sine behov, det kan faktisk være rigtig skamfuldt. Man kan så sige, at skammen, en ting er, at vi kan finde på at skamme os selv ud, men der er også mennesker omkring os, som kan finde på at skamme os ud, uden de egentlig ved, at de gør det. For eksempel ved at sige, du er også bare så dum, eller ej, du har da taget lidt på, eller hvorfor siger du ikke bare dine meninger, ej, nu skal du holde op med at være så svag, ej, nu skal du lige tage dig sammen. Bare det kan være skamfuldt nok. De siger, når de mennesker kan finde på at sige det, så aktiverer skammen hos os, og så kan den indre kritiker også blive aktiveret, den her stemme, som man siger, ej, hvor er du bare, det er også for dårligt. Og det også har noget med skam at gøre. Så tænker du måske, jamen, hvordan kan jeg så tale om den her skam? Hvordan kan jeg blive bevidst om den her skam? Og det kræver, vil jeg sige, det kræver, at man går lidt mere i dybden og finder ud af, jamen, hvor kommer den her skam egentlig fra? Hvordan kan det egentlig være, at jeg har den følelse? Hvordan reagerer min krop? Og hvordan reagerer jeg som menneske, når jeg oplever skammen? Undgår jeg den, eller lægger jeg den over på andre? Eller hvad gør jeg egentlig? Kunne du være interesseret i en snak med mig, så tag kontakt på uforpligtende på telefon eller mail, og så tager vi den så derfra. Tak fordi jeg måtte låne din tid.